I Viby holder Aarhus og Omegns Banko Center til. Her har bankoentusiaster alle dage mulighed for at mødes over en kop kaffe, en pakke cigaretter og en bankoplade. Der er ikke mange regler i bankocenteret. De fleste af dem er endda uskrevne. Larm under spillet er helt udelukket, og ikke ryger mukker udenfor. Det er ikke længere kun middelalderne kvinder, der går til banko. Flere unge har i dag taget det folkelige spil til sig. Mellem de grå lokker sidder 26-årige Sofie Drejer. Og det er ikke første gang, at hun er til banko. Men hvorfor vælger en 26-årig at bruge sin onsdag aften i en bankohal? Der er spænding. Jeg tror, jeg vil sige, det er mest spændingen. Og så sådan, man hele tiden håber på at vinde et eller andet. Det behøver ikke engang være det store beløb, men bare det at få lov til at sige banko. 15, 31, i dag er det 49-årige Susanne Demange, der er bankoleder. Og når der bliver råbt banko, skodder hun cigaretten og går afsted for at aflevere gevinsten. Og mangfoldigheden har det også ændret sig, siden Susanne startede som frivillig i bankocenteret. Vi oplever faktisk, at der kommer flere yngre efterhånden. Da jeg startede for mange år siden, der var det sådan meget, altså i hvert fald plus 45. Men altså til daglig, der har vi kunder, der ligger fra 14-15 år og så til 95. Så det er alle mennesker, der kommer her. Så er det bare om at holde tungen lige i munden og krydse fingre. Nogle gange handler det heldigvis ikke om at vinde, men om at være med.